Her har vi en super løbetop. Nem at få på. Small, medium, large og extra large. Sidder, prøv at bevæge armene, går fri. I den her vil der på en almindelig pige til de fleste barne være omkring 100 løbekilometer. Den perfekte løbebh gør akkurat det samme som en top. Går fri i den skulder, prøv at bevæge skulderen. I den her kan du, når den begynder at udvide sig, stram den ind her, her og her. Her har du en løbebh, hvor der er 1500 løbekilometer i. Her har vi en almindelig sports-BH, hvor vi har stropperne, som vi er vant til, og prøver at bevare armene. Og så kan vi se her, at når vi gør dem, så rykker hele BH'en og rykker i stropperne. Og derved så kan man sige, at man belaster BH'en også forneden. Her har vi så en sokkelabsorber, sports-BH igen, som gør det samme som toppen gør, men går fri af skulderbladene, så igen, hvis du bevæger dig, så vil du se, at her er der ikke noget, der på samme måde rykker ned i, og så får du en BH, som sidder mere stationært, og derved holder længere og har mere støtte.